Jeg har læst Anne Franks dagbog. Det er sådan noget nyt til Emilies bogbål. Den er skrevet af Anne Frank, og den er udgivet hos Lindhardt og Ringhof. Den her pige, Anne Frank, hun levede jo i 2. verdenskrig. Hun var sådan en teenager i 2. verdenskrig. Og hun fortæller egentlig mest om sine teenage-problemer og problemer i familien, og hvordan det bare er mega irriterende at være indespærret i et baghus sammen med sin familie og en anden familie. Og den her bog, den er god, fordi det er en af de vigtigste beretninger, vi havde om, hvordan det var at være barn. Eller vi har om, hvordan det var at være barn ud af 2. verdenskrig. Og ja, den er rigtig god, og den er også rigtig god, hvis man, hvordan, ja, lad mig så have sådan en ven, være venner med Anne Frank, så man kan både dele sine problemer med hende nærmest, og hun kan dele sine problemer med sig selv, så man kan få gode tips til, hvordan man skal takle det her. Ja, jeg vil stort anbefale den. Rigtig stort anbefale den. Og jeg kan ikke helt huske, om jeg har sagt, hvem den er skrevet af, men den er selvfølgelig skrevet af Anne Frank, for det er hendes dagbog, udgivet hos Lindhardt og Ringhof. Det var det, jeg havde for jer i dag. Hej hej.